Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Rieger. Her er fat i en super smart model med masser af farver her foran på de forskellige knuder. Sandalen er lige til at trække i. Der sidder simpelthen elastik på den øverste rem og den næste rem, så meget nem at komme i. Godt hold på foden, når man er i den. Har god støtte her på forfoden, og selvfølgelig god hold omkring anklen, da den sidder fast. Den er lige løftet lidt i hælen her, så man ikke går på en helt flad sandal. Den indvendige sål er meget, meget blød og støddæmpende, og sålen nedunder er meget fleksibel og igen støddæmpende hele vejen over. Så super smart sandal. Har du lyst til at vide mere om den, så spørg mig eller kig forbi.